Hej og velkommen til den her præsentation af, hvad Vietnam har at byde på til jer som familie. Jeg hedder Kenneth. Jeg bor i Hoi An i det centrale Vietnam med min kone Tao og vores to børn Mathilde og Mathias på 1 og 2 år. Vi har i Vietnam rejser siden jeg startede i 2012 altid haft mange familier. Cirka 50% af vores gæster er familier med 2 eller flere børn. Vi har igennem de sidste 8-9 år fået masser af spørgsmål fra familier med både mindre og større børn. Og den erfaring, vi har fået, har vi løbende brugt til at gøre vores rejser lidt mere børnevenlige. Nu har vi selv fået børn. De er henholdsvis 1 og 2 år. Og når vi rejser rundt, så har vi fået en lidt bedre fornemmelse af, hvad en børnefamilie har brug for. Det er fedt, der er en børnestol i restauranten. Det er fedt med et badekar. Det er rigtig lækkert, hvis der er en legeplads. Nu lægger vi selv mærke til de helt små ting, som kan gøre hverdagen og rejsen med de små lidt nemmere og lidt sjovere. Og det er nogle af de ting, jeg gerne vil dele med dig i dag. Tidligere, da vi ikke havde børn, har jeg aldrig kunne forstå, hvorfor at vores gæster for eksempel har sagt, jeg vil ikke, eller vi kan ikke dele seng med vores børn. Det har jeg aldrig kunne forstå, men det kan jeg nu. De vælter jo rundt i sengen. Midt om natten, det ene øjeblik, så får man en lussing. Det andet øjeblik får man en hale i øjet. Jeg kan til fulde forstå, hvorfor nogen ikke kan dele seng med deres børn, hvis de skal have en god nats søvn. I Vietnam findes der rigtig mange muligheder, når det kommer til værelser, familieværelser, senge. Nogle hoteller tilbyder en ekstra stor dobbeltseng på 1,80 meter, mens andre tilbyder 2 eller 3 senge på et værelse. Til dem, der gerne vil have 2 værelser, så forældrene kan lukke døren om aftenen, når de små sover, så er der også mulighed for det. De fleste hoteller tilbyder også babysengen. De fås i lidt forskellige modeller, nogle bedre end andre. Hotellerne har sjældent mange babysenge, så det er en rigtig god idé at booke på forhånd. Nogle hoteller, men langt fra alle, har også badekar, og det er også en god idé at få det booket på forhånd. Babystole i restauranten er der nogle hoteller, der har, andre har ikke. Så hvis du gerne vil være sikker på det, så er det også en god idé lige at spørge efter det, når rejsen bookes. Børnepools, grønne arealer og kidsclubs er noget, du finder på større hoteller eller resorts. Både større hoteller, mindre hoteller er begyndt at indrette små fitnesscentre. Bare vær opmærksom på, at udvalget af udstyr ofte er meget begrænset. Billederne her er fra resorts på Phu Quoc og i Hoi An. Og det er nok her, du skal forvente at finde flest resorts med større legepladser, kidspool, kidsclubs. De større hoteller og resorts har kidsclubs, hvor de kan tage sig af børnene, mens du måske læser en bog på stranden. Når du kommer til Hanoi på din rejse, kan det være en rigtig god idé at få det til at passe med en weekend. Området rundt omkring Hoan Kim-søen er nemlig afspærret for biler og motorcykler fredag, lørdag og søndag. Så der er rig mulighed for, at børnene bare kan løbe frit rundt, uden at man skal være bekymret for trafikken. Der vil være masser af aktiviteter. Nogle bygger høje tårne af klodser. Nogle leger med sæbebobler. Her har vi leget en fjernstyret gravkog og kørt under ungerne rundt i den. Det var en stor fornøjelse. De elskede det. Som det ses på det øverste billede, er et besøg på det lokale ismejeri også meget populært. Når du skal ud og opleve Vietnam på de forskellige udflugter, er det oftest ikke nogen problemer at have børnene med. Nogle programmer, udflugter, skal måske lige ændres lidt, hvis det er for hård trekking eller vandring. Men oftest kan en lille ændring af programmet passe hele familien. Nogle steder kan en klapvogn eller en bæresele være en god ting. For eksempel i Hoi An har vi cykelstole til de mindre børn, når vi skal på cykelture. På de 3 første billeder her er vi på cykeltur i Hoi An. Her kommer du tæt på de lokale, og der er rig mulighed for, at børnene også kan få lov til at prøve de lokale håndværk. På billedet nederst til højre er der vist ingen tvivl om, at Mathias, vores største dreng på 1,5 år på det tidspunkt, nød turen i det lille vandløb. Når det kommer til strand og vandland, er der også rig mulighed for det i Vietnam. På
På de fire første billeder her er vi på Phukok. Der er et kæmpe vandland i forbindelse med noget strand. I vandlandet er der både noget for de helt små. Vi havde vores to børn, Mathias og Mathilde, på 1 og 2 år med. Og der var helt sikkert noget for dem også, og de nød det. Der var også noget for mor og far, og der er også noget for de større børn. På billedet nederst til højre er vi i Hoi An, også i et vandland, men hvor der er en bådsafari, som man kan tage også. Det var også en god oplevelse for ungerne. I forbindelse med vandlandet på Phukok er der tilknyttet en strand. Man skal lige køre lidt i en golfbil for at komme derned, men det er gratis, inkluderet i billetten. Sikkerheden er høj. Børnene får ikke lov til at gå i vandet uden redningsvest. De har redningsveste til vores den mindste, Mathilde, på 1 år. Når du køber billet til vandlandet, kan du købe en billet i kombination med en frokostbuffet, og anden kan ikke betale sig. Det er ikke al maden, der er lige god, men det kan ikke betale sig andet end at købe frokostbuffeten også. Noget af det, vi selv er blevet meget opmærksom på, efter vi har fået børn, det er, hvor ligger den nærmeste babyshop, så vi kan købe bleer, sutter, mad, mælk. Hvor ligger det nærmeste hospital? Hvor er der en legeplads? Og hvor er der en restaurant med andet end ris og nudler? Det ved vi af erfaring, og fra de spørgsmål, vi har fået igennem de sidste 8-9 år, er det også vigtigt for dig, når du rejser. Derfor er vi ved at lave lister over, hvor der kan købes bleer, mælk, sutter og hvad man ellers kan få brug for som forældre. Du får også en liste over restauranter. Du får en liste over, hvor der er legepladser og vandland, hvor det nærmeste hospital ligger. I Hoi An har vi et par klapvogne, som du kan booke, så de er klar på hotellet, når du ankommer. Jeg ved ikke, om der er behov for det, da jeg kan se, at flere selv medbringer bæreseler. Men er der et behov og ønske om, at vi tilbyder bæreseler, så indkøber vi et par stykker, som du kan låne. Du er altid velkommen til at ringe eller skrive til os. Men husk tidsforskellen. Alt efter om det er sommer- eller vintertid, så er der 5-6 timers forskel. Jeg glæder mig til at se dig og familien i Vietnam. Tak fordi du så med. Hey, inden du smutter. Jeg glemte lige at sige, hvis du vil vide mere om os, så følg os på Facebook eller tilmeld dig vores nyhedsbrev. Vi ses.